Reglerne er simple. Jeg viser et dyr tæt på, og så skal du gætte, hvad det er for et dyr. Der er en tidsgræns, så du skal være hurtig, og du må ikke pause videoen. Men held og lykke, og lad os så komme i gang. Hvad er det her for et dyr? En leopard? En tiger? Eller en gepard? Det er en tiger. Hvad er det her dyr? En fisk? En krokodil? Eller en slange? Det er en slange. Hvad er det her? En isbjørn? En sneleopard? Eller en kat? Det er en kat. Hvilket dyr er dette? En dinosaur? En leguan? Eller en kameleon? Det er en leguan. Hvad er det her så? Et menneske? En abe? Eller en hund? Det er en abe. Hvad er det her? En flodhest? En elefant? Eller et næsehorn? Det er et næsehorn. Hvad er det her så? En sommerfugl? En påfugl? Eller en fasan? Det er en påfugl. Hvad er det her for et dyr? En frø? En snegl? Eller en larve? Det er en frø. Hvad er det her for et dyr? En ørred? En laks? Eller en guldfisk? Det er en guldfisk. Hvad er det her så? En ræv? En hund? Eller en ulv? Det er selvfølgelig en hund. Kan I lide sådan nogle videoer? Hvis ja, så skriv det endelig i kommentarerne, og så kommer der en længere og større video med mange flere dyr. Så husk at subscribe for ikke at gå glip af dem, når de kommer. Før vi slutter af, vil jeg lige vise denne flotte tegning, lavet af Jennifer. Det er virkelig godt tegnet og farvet. Forstørrelsesglasset ser også bare perfekt ud. Tusind tak for tegningen. Det er nemlig en tegning af vores nye merch. Hvis du køber en Mesterutrolig trøje og sender et billede af dig selv med den på, så kommer du også med i min musikvideo. Du kan høre mere om det lige her. Men det var alt for denne video. Jeg håber du nytter os med, og så ses vi i den næste utrolige video.